Team Lindgren vil gerne sige tak til alle vores sponsorer. Vi går efter sejren i 2021, og vi håber på at se jer ude på banen. Algebekæmperen tilbyder professionel algebehandling, fliserens, imprænering, facaderens og tagrensning til privat- og erhvervsvirksomheder i Nordjylland. Garant i Jørgen hjælper med alt inden for laminat, vinyl og trægulve, samt klinker, tæpper og gardiner. Spar Jørgen er en moderne og hyggelig købmandsbutik med den bedste service, de bedste varer og de bedste priser. Føniks Tag i Nordjylland udfører tagpapløsninger til nye bygninger, renoverer eksisterende tage og foretager små og store reparationer. Thermite i Jørgen producerer digital trådløs temperaturovervågning ved opbevaring og transport af fødevarer og medicin.